godt, det ikke er... Eller jeg har i hvert fald ikke set andre gøre det. Men derfor skal det da ikke afholde mig fra at gøre det. Jeg har modtaget en send, nogle varer fra Admon Mekanik, og iblandt dem var der den lille nye. Den er i hvert fald til salg inde på deres hjemmeside. Deres lille 316SS Matte Drip Tip ved navnet Anima. Ligesom deres nye dripper. Og jeg tror, formålet med den her, der er selvfølgelig, at den skal sælges sammen med deres dripper. Men når man nu er damper, så jeg gør i hvert fald, så ønsker jeg en gang med lige at tage min yndlingsdrip tips og så rykke den med rundt på, på de mods, man nu måtte gå og dampe på. Og jeg har tænkt, at jeg lige vil tage ned på bordet, og så vil jeg køre den igennem med en 4-5 forskellige Altis, og se hvordan den sidder, hvordan den gynger, og om den er løs, eller det der. Men i første omgang, så kan jeg jo lige fortælle, hvordan den er at have på læberne. Jeg tager lige et piv. Det ligger overraskende godt på læberne. Det føles blød. Og så de der riller, der er der, de holder ligesom igen på din læbe. Så det er ikke en, der daller rundt på kysttøjet af dig. Jeg tager jer ned, og så ser vi, hvordan den sidder på forskellige alis, og hvordan det ser ud. Om den, det hele taget kun er dedikeret til Anima. Dripperen, eller strikeren. Vi ses dernede. Ja, I har jo set den på Doom. Og der gør den så jo ganske fint. Men jeg tager den lige af. Og jeg skal lige sige, at på Doom, der sidder den rigtig godt. Der er godt bid i den, når du trækker den ned. Den dallerede ikke rundt. Så kan vi prøve den på Origin. Dripperen. Og det vælter ud af den. Det var jo fantastisk. Der ser den sådan ud. Den sidder fast. Den daller ikke rundt. Og den bider, når du skal trække den af. Næste er en Storm Rider. Ikke fordi at metal typerne passer sammen. Det her det er mat stål, og det her det er noget højglanspoleret eller andet. Den har en lille bitte slør. Men den bider godt, når den skal ud. Vi hopper videre på en SNI. Der ser den sådan her. Det ser jo ganske fornuftigt ud. Der er det samme. Der er ikke så meget slør i, og den bider. Så kan vi prøve at smide den på en kraken. Så ser den sådan her. Der er heller ikke meget slør i den. Og godt med bid. Så kan vi prøve at smide den på en steamturbine. Så ser den sådan her ud. Intet slør overhovedet. Og bider usandsynligt godt. Og
Mon ikke, at det er en, man køber, hvis man har købt Atmo Mechanis Striker. Der er den jo nærmest født til. Eller, det ved jeg så, den ikke er, fordi den hedder Anima. Så den skal jo nok følge med sin lidt kønnere tvillingesøster. Sådan her. Selve drip-tippen, den er 12,21 mm lang. Den er 9,85 i bredden. Og så er den lavet af 316 stainless steel. Og den her, den er i mat version. Den fås både i mat og i blank, og så fås den i messing. Den kan købes på Atmo Mechanis hjemmeside, atmomechani.gr, og den koster den vanvittige sum. Ja, ej, det er måske ikke så meget. Den koster 12 euro. En rigtig fin lille drip tip, som jeg ved, jeg nok skal gå ind og blive glad for. Det var ordene for mig. Hej.